Ciao. Jeg har bagt en pizza. Det er en hvid pizza med kartofler og rucola på toppen, og den smager for nice. Eller bellissimo, eller magnifico, eller hvad man nu siger på italiensk. Et eller andet af det der smager den i hvert fald. Og jeg viser lige, hvordan jeg har lavet den. Det første, der skal styr på i den her pizza, er jo kartoflerne. Og de skal slices sådan helt fint. Og jeg har... Ups. Det er en 10 sekunders regel. Eller 30, hvis man bor på kollegie eller på SU. Jeg har den her, skulle jeg sige. Og den er sindssygt smart. Det er som et lille bitte mandolinjern. Man kan også bruge en kartoffelskræl eller et eller andet. Jeg synes bare, det er godt at have sådan her en, fordi så bliver de sådan helt, helt tynde. Jeg laver jo det her med skrællet på kartoflerne. Jeg har købt økologiske kartofler, fordi så tænker jeg, at så behøver man ikke skrælle dem. Det er den dovende variant. Og så er det selvfølgelig også sindssygt godt med økologiske kartofler, fordi det er en af de ting, vi dyrker, som sprøjtes mest. Jeg fandt faktisk en rapport, og nu bliver det lidt nørdet, men en rapport fra 2008, godt nok, fra Sverige, hvor de skrev, at kartoflerne står for 1% af alt, der dyrkes i Sverige, sådan ude i naturen, og sprøjtemidlet står for 40% af det, der sprøjtes i Sverige. Så 1% af arealen, der dyrkes, sprøjtes med 40% af alt det, der bliver sprøjtet ud i naturen. Det er ret vildt. Så ekokartofler, så slipper man skrædder, og så er man sød ved naturen. De her skal skylles, og det er kun fordi, at jeg kom til at tabe noget af dem på gulvet. Det er fordi, det er ret meget stivelse i kartofler. Så når man har skåret dem, så plejer jeg altid at skylle dem, fordi det der stivelse har jeg ikke lige brug for på toppen af min pizza. Jeg hakker også lige et fedt hvidløg og noget rosmarin, der skal på pizzaen. Og når det her er færdighakket, så har jeg faktisk nærmest snittet alt, der skal snittes til den her. Så det er sådan en rimelig nem pizza at lave. Hvis du har kigget med på kanalen før, så ved du måske, at dernede, sådan et minut herfra, 30 sekunder, så ligger Stefanos, som er en af de bedste pizzasteder på Nørrebro. Hos Stefanos så kan man gøre det, at man går ned og betaler 15 kroner, så får man sådan her en, som er et stykke pizzadej. Og jeg vil jo virkelig gerne sige, at min hjemmelavede pizzadej er den bedste pizza, der man overhovedet kan få, men jeg må altså indrømme, at Stefanos, som ikke gør andet end at bære pizza, trods alt laver en pizza, der er lidt bedre end min. Så for det meste snyder jeg faktisk og køber den her. Men hvis du gerne vil gøre det helt fra bunden, så lægger jeg en link til, til min pizza. Det her er tit nok til to pizzaer, så jeg ruller lige den ud. Jeg flytter lige den over på noget bagepapir. Jeg bager pizza på en bagesten i ovnen, så den har jeg allerede lagt ind, og når jeg har pizzaen på et papir, så er det nemmere at lige sådan skubbe den ind på den der sten. Det her er jo en hvid pizza. Altså de fleste laver sikkert pizza derhjemme med enten noget pesto, det er mega lækkert, eller noget tomatsauce, tomatpuré. Men jeg kan ret godt lide at lave hvid pizza. Og det er simpelthen bare med nogen form for sådan ost eller creme fraiche på. Altså lige nu så bruger jeg cream cheese, altså sådan flødeost. Så skal der parmesan på, og hvis man er mere til mozzarella, kan man også godt komme det på, men jeg synes, det klæder kartoffelpizza med en ost med rigtig meget smag. Uanset hvilken ost du vælger, så er det vigtigt bare, at du kommer det på inden kartoflerne. Pizza bliver bedst, hvis du ikke kommer osten på til sidst, fordi så lægger den sig nærmest bare som sådan et lukket lag, og så alle andre ingredienser bliver pakket ind. Det bliver næsten som sådan en ufrivilligt indbagt pizza. Så osten skal på som det første. Det er tid til at fordele hovedingrediensen, kartoflerne. Har jeg forresten husket at fortælle, at jeg er begyndt til italiensk? Det er mig og en gruppe søde pensionister, der ses en gang om ugen og læser italiensk på sådan et aftenkursus. Jeg har ikke været der så mange gange, så jeg kan ikke sige så meget, men jeg tror godt, jeg kan sige io cucino una pizza. Det burde betyde, jeg laver en pizza. Jeg er ikke sikker på, om det hedder una eller uno eller sådan noget. Det er vist den her uges lektie at forstå det, men den har jeg ikke gjort endnu. Der skal også noget rosmarin og hvidløg på. Og så plejer jeg at komme olie, salt, peber og pinjekerner på. Og pinjekerner kommer jeg på helt til sidst, og det er fordi de bliver sådan lidt crispy i ovnen. Og det synes jeg passer enormt godt på pizza. Så skal den ind i ovnen, og jeg bager altid pizza på så høj temperatur som muligt, og helt højt op i ovnen. Fordi så synes jeg, den bliver absolut bedst. Færdigbagt, nybagt, eller hvad man nu siger.
Så mangler der bare lidt rucola på toppen. Alle pizzaer bliver lidt bedre med rucola på toppen. Jeg lægger opskriften til kartoffelpizza nede i beskrivelsen, og på min blog fra Frøken Kræsen, der ligger der også, jeg ved ikke hvor mange andre opskrifter på pizza. Jeg kan ret godt lide at bage pizza. Så tjek lige det ud, og hvis der er noget andet, du gerne vil se, jeg laver på kanalen, så husk at lægge en kommentar eller like den her video, så jeg ved, hvad du godt kan lide. Vi ses. Hej då!